De beder om at høre nummeret. Så er der mange, der tror, at det, de helst vil høre, det er sådan noget som Asa Glow med Dyre, eller Tobias Descender, eller hvad de hedder. Men de er faktisk ikke rigtige. Den sang, vi skal slutte af med her, det er den, folk tis har ønsket. Det er den, de fleste helst vil høre. Og hvis I kender den, så skal I synge med. Inden vi går i gang, så præsenterer jeg lige de orkester, I har hørt. Diverse guitarer, Ole Albrechtsen. Guitar harmonika. Ronica. På bas, Rasmus Bøje Nielsen. Og på trommer, Martin Kollerup Sørensen. Når vi er færdige heroppe, og det er vi i løbet af de næste 2 minutter, så har vi en CD til salg hernede foran scenen, hvis I har lyst til at købe en CD, så får I den til ekstraordinær lav pris i dag. Kun 100 kroner, 40 kroner under prisen, fordi det er Store Brønderslev Marked. Bundemand Jensen, han er sgu snu. Han skider på havre og hvide og ro. Og lavet sine marker til en campingplads. Og inde i haden går det løs med rock og gas. Ude i haven for roser i flor. Men der er også andet, som der går. For Jensen, han møder lidt liv til Tillum. Sælger det vel lørdag, der var tommet i Billum. Åh, ja, hvor fedt. Under aften, så er der strip og tease. Turisterne mover sig med latter og flis. Det er fru Jensen, der viser sin røv. Hun gør nok for penge, men også lidt for sjov. Og datteren på 14 er pornomodel. Hun har store bryster, sikkert er et held. Hun tjener mange penge, men ikke til sig selv. Nej, dem tager Jensen til sit luksushotel. Åh, ja, hvor hoteller og restauranter, den får hvad den kan tage. For alt hvad der kan købes, det vil have Jensen have. Han lever i en villa, der nærmest er et slot. Det lyder skide godt, men det er det rene slot. Men sådan det, så sker der krak. Færdig med Jensen, pæt farvel og tak. Nu tror I vel, at Jensen han sidder i spjæld. Nej, han er på Mallorca og skider på sin hæld. Åh, ja, hvor fedt. Åh, ja, hvor fedt. Men fru Jensen viser stadig sin alder som bæreste røv. Nu er det kun for penge og ikke spor for sjov. Og datteren er ikke mere pornomodel. Nu er hun blevet ekstravagant ekskortpige i den helt høje luksusklasse, når der er konference i Aalborg med grafisk kartel. Oh, yeah, hvor fedt. Oh, yeah, hvor fedt. Oh, yeah, hvor fedt. Oh, yeah, hvor fedt. Tak for nu. Tak fordi I kom og hørte på os. Tusind tak. Jeg ved jeg slet ikke, om man må høre på markedet. Jeg ved ikke, om man må give ekstra. Det er der ellers ikke nogen regler om, kan jeg se på de rødklædte mænd hernede, som styrer begivenhedernes gang. Mener I det der med det ekstra nummer? Okay. Er I med på? Vi har en ung mand heroppe, der spiller bas. Og han
er stærkt forsinket. Han skal være et andet sted. Er det okay, hvis han får lov at gå, og så spiller vi andre bare? Ja! Ja, I er skide ligeglade. I er fuldstændig ligeglade. Nu er der lige en, der ryger ud og henter noget her uge. Fordi, ja, vi har haft så mange problemer i dag jo, så det er helt vildt. Så vi skal lige have Rasmus væk herfra. Hvad er Ronny ude at lave nu? Der er fandme ikke til at have folk herovre. Hold da kæft nu. Der er vi ude at stjæle en guitar. Det er helt vildt. Kunne du ikke bare spille på en af alle de andre, du har derovre? De andre, det er bare nogen, han har med. De står bare til pynt derovre. Hvis man vender dem om, så er der ingen strenge på. Det er helt vildt. Farvel. På den her måde, så kan vi sgu hurtigt komme ned i en akustisk duo, hva? Hold da kæft. Nå. Med det volumen, du har i din stemme, så kommer det vist til at være længe, før vi ikke kan snakke sammen. Spiller vi mig? Uden bas. Okay, vi prøver bare. Eller vil du spille bas? Så spiller jeg. Så vil han spille bas. Vær sgu snart ind, jeg ved ikke, hvad vi vil. Spil nu. Så skim med om lortet stemmer. Vi ryger en hashis i Nørrehalme. Vi tår i en trips med LSD. Vi napper os i dram og så i bajer. Og det er kun tvin, der end kan nøs med det. Vi slår en de gamle nye på gaden. Og vi tyrer en på knaller eller ti. Det vildeste sang vi har, det er stadig fodbold. Og sådan der knager det er forbi. Så kommer vi, ja der kan. Der går vi af højt i Nørrehalme. Hvor selv en idiot kan have godt. Men hvis du ender igen af dem fra egen, så får du hjem på hurtigt som på snart. I Lund og Fjette. Sådan som øl, de svin i Aalborg, ja. Hvor børn slår en galære helt for derv. Nej, her er ham, der slår, som det sig bør. Vi er endt i fest, du må knylle. De er jo i to og to, i fred og ro. Og er i en, der rester sådan et kvifolk. Så kan han dæle med jør med sin ko. Jeg er født i Nørrehalme. Hvor selv en idiot kan have godt. Men det står en af hjem af den fejl. Så får jeg på hurtigt så nogen har snart. Jeg er født i Nørrehalme. Hvor selv en idiot kan have godt. Men det står en af hjem af den fejl. Og gå hjem på hurt, så du er snart. Dine halme Nordom og Vestenbuk. Tak skal I have. Tusind tak. Meget, meget venlige dager. Hvis I vil have mere musik, så må I købe det hernede foran og tage det med hjemme.